Det første af 6 programmer om modens mest markante skabere bringer os indenfor i huset Christian Dior. Her er Dior-kvinden set gennem fotografens linse. Hun har det ikke! Aftenens speaker Gitte øver sig på en programoversigt. Ja. De husker måske herren her. So what do you think, Harry? Was he alive when he went off? Ligesom alt andet skal oversigten passe på sekunder. For det er også Continuity's opgave at passe på, at tiderne overholdes. Jo, van der Falk er på den igen. Vi tager hul på en stribe helt nye, afsluttede episoder med den kendte kriminalinspektør. Stefan her i forgrunden er aftenens tekniker. Det er ham, der trykker på knapperne, så programmerne kommer ud til seerne. Hans vagt begynder med at sætte aftenens bånd på maskinerne. Last time on Dynasty. Så skal han også holde øje med, at den tekniske kvalitet af hvert program er i orden. Kim er produceren. Han har på forhånd lavet en afviklingsplan for hele aftenen. Det er også ham, der snakker med producere på direkte programmer. Bornholm kom til Continuity. Og som her med de regionale stationer. 10 sekunder til den levende. Nu er det blevet virkelighed. Andy Garcia og Richard Gere. 5, 4, 3, 2, 1. Her på TV. Hold ned. Og TV2 i aftenen. Oversigterne, forhåndsomtaler af programmerne, de direkte præsentationer, de båndede udsendelser. Alt sendes i luften her fra Continuity. T-Sec News. 5, 4, 3, 2, 1. Start og mix. Continuity har overladt senderne til nyhederne. TV Nord kom til Continuity. Nu skal der gøres klar til de regionale programmer kl. 19.30. Østjylland kom til Continuity. Kim kontakter alle 8 stationer. Ja. God aften. Midtvest kom til Continuity. Han sikrer sig, at de er klar til at sende. God aften. TV Syd kom til Continuity. Så ved han også, at de kan høre ham, hvis der pludselig opstår problemer. TV Fyn kom til Continuity. God aften. Nummer A. Nyhederne nærmer sig slutningen. Og værsgo, Continuity. Om ikke. Nu skal TV2 tjene penge. Continuity sætter en af dagens mange reklameblokke i gang. Og da der også er et par sekunder til overs før klokken bliver 19.30, benytter Continuity dem til at gøre opmærksom på et af de kommende programmer på TV2. 10 sek omstilling. 5, 4, 3, 2, 1, ned, omstilling. Et tryk på en knap i Continuity. Så er der pludselig 8 forskellige programmer på TV2-senderne. De 3 i Continuity holder en halv times pause, men præcis kl. 20 trykkes der igen på knappen, så TV2 kan fortsætte til hele landet hele aftenen. Og ellers så er besætningen i Continuity på vagt lige så længe TV2 er i luften, og det er jo også her i Continuity, at man er klar til at gribe ind, når der af og til opstår et problem med programmerne.